Hej gutter, i dag skal vi spille Assassin på Roblox. Vi har allerede spillet før, men den video var en lille bitte smule dårlig. Så vi skal nok spille den en lille smule igen. Faktisk ikke en lille smule. Faktisk mega meget. Altså ikke sådan mega lige ind i spillet. Og den her kniv, den passer mig nu. Rare Zeros. Jeg skal efter Rare Zeros. Ah! Gå væk! Hvem er du? Ikke du. Ikke dig. Rare Zeros. Rare Zeros. Rare Zeros. Hvad er du, Rare Zeros? Jeg har ikke spillet Assassin for en mega lang tid. Hvad laver du? Typical type. Jeg var så bange. Get it? Boom. Sådan. Ej. Jeg var ved at vinde. Hvad var han? Vent. Case 4. Oh my god. Det vidste jeg ikke, at der var. Oh my god, det er sygt. Se for nogle, hvad for nogle ting jeg har. Det der. Jeg har dem her. Og den der er nok mere en af mine yndlings. Jeg kan ikke lide de der exotic knive, eller hvad det nu hedder. Typical type. Tundas. Okay, så der. Jeg stopper med at lave de dumme lyde. En assassin. Jeg er min tabt. Undskyld lidt, oh my god, det skal jeg ikke. Det er sygt. Jeg er syg. Jeg stopper aldrig med at sige syg. Du bløder. Du bløder alt for meget. Så gør vi det. Gas, kom nu, Gas. Jeg prøver at lave fire videoer om dagen. Det prøver jeg. Nu har jeg lavet 2 videoer, så jeg skal have 3 mere, tror jeg. Det her er min anden. Så skal jeg nok have 3 mere. Hvis jeg tæller den her. Ikke, hvis jeg ikke tæller den her. Capital type. Gud. Jeg er bare sådan en mega god modder der. Ja, modder. Modder. Jeg er den bedste modder i hele verden. Ingen kan nu væk fra mig. Også den amerikanske modder. Typical tiger. Jeg er død. Men jeg gjorde stadig mega godt. Mega godt. Okay. Hej, bandos. Oh my god. Hvad er der sket med dig? Jeg er bare blå over det hele. Vil I være kærester eller hvad? Jeg går bare væk fra jer. Jeg gider ikke at se jer.
Show me on and I'll be you. It's not a scam. Og Bandos! Bandos, kom ind til dig her. Bandos! Okay, jeg har den dumme quest. Kom nu! Kom her, quest. Jeg laver ikke så dårligt som i Phantom Forces. Lige før. Jeg har en Tarnation. Ej. Hvorfor går du efter mig, for nu er du ikke engang min target. Eller min assassin. Kom her. Kom her. Kom til far. Kom så. Ja. Holy crap. Hvor er hun? Hun tager næsten du flap døj. Sådan. Døj. Jeg får bare så meget XP. Du flap, du flap. Hej, jeg ved godt, hvad du siger. Sej kniv. Du flap, du flap, du flap. Du flap, Crimson Reaper. Crimson Reaper. Kom så, Crimson Reaper. Kom her. Du kommer til at have mere blod på dig. Oh my god. Hej Bacon Man. Du er stærk. Du er stærk. Du er ikke stærk mere. Du teleporterer sig. Jeg tror ikke jeg skal lave flere videoer i dag, fordi jeg er bare så syg. Så hvis jeg har tid til det, så gør jeg det, men jeg kan ikke virkelig gøre det, fordi jeg er mega sindssygt syg. Du flap, du flap, du flap. Du flap, du flap, du flap. Så jeg faldt. Jeg graver med en kniv. Så kom nu. Kom nu, gutter. Ikke mine gutter. Det er kun min fans, der er mine gutter. Mine gutter. Men hvis I subscriber, så er I mine gutter. Lord. Hvordan fik han mig? Crap. Du flap. Bloxy Cola. Hedder det Bloxy Cola? Bloxy. Jeg tror det hedder bare Bloxy Soda og sådan noget. Dun.
dun. Crimson Reaper igen. Hvor skal jeg få dig igen? Kom nu, Crimson Reaper. Fortja! Crimson Reaper! Din dumme idiot. Sådan. Og... Tentacle! Ah! Nu er det min target. Ikke. Det er sygt. Du. Han faldt ned på gulvet og tissede. Yeah. Oh. XD. Der. Den pistol. Okay. Yes. Awesome, Matty. Hvad vil du have? Vil du have den her? For en Galaxy. Ja, det gør jeg faktisk. Ja. Ja. Nej. Det gør jeg ikke. Jeg vil få en æg her. Det tror jeg. Okay. Flap. Flap. Yeah, jeg har 1 ud af 8. Dumme lort. Jeg vil bare have de der dumme æg. Flap. Flap. Nå, det er noget lort. Velkommen. Jeg bliver lidt glad med. Jeg tisser bare lidt. Ikke kig. Ikke kig. Sådan. Så jeg tisset. Det kommer lige igennem her. Jeg skal ikke tisse tilbage. Nej, tis. Jeg ved for æggen, den her på os. Den får lidt svært at finde, men den er... What? Voila, lige her. Hvorfor får jeg ikke min kniv? Hvad skal der? Jeg er død. Nej. Det er noget skidt. Nu skal jeg ikke spille det her. Men... Farvel gutter. Og husk at subscribe og like.